Mit navn er Thomas Korsgaard, og jeg har skrevet denne her roman, som hedder Man skulle nok have været der. Den handler om en ung mand, som ikke kan finde et sted at bo i København. Men øh, på et tidspunkt, der får han lov til at bo et par dage hos nogle øh, mennesker, som bor på Østerbro i en ret lækker lejlighed. Der er bare det ved det, at han bliver hængende lidt for længe. Han øh, er en gæst, der ikke kan finde ud af at gå igen. Øhm, og når de her mennesker bliver lidt trætte af at tage op i deres sommerhus for at få lov at være sig selv lidt, så inviterer han gæster og lad som om, at lejligheden er hans. Og hvordan det kommer til at gå med det, det håber I har lyst til at læse med for at finde ud af.